kender I den der teori om, at alle har hver deres kærlighedssprog? Ja. Mit, det er thailandsk. Og ja. Selv tak. Det er jo den her teori om, at alle har hver deres måde at give eller få kærlighed på. Og jeg tror simpelthen ikke på den. Alle har det cirka de samme. Vi er jo ikke så unikke. Alle har det de samme måde at give og få kærlighed. Altså, kram, komplimenter, kontanter. Så går du ikke galt i byen noget sted i hele verden. Det er faktisk ikke langt fra den officielle liste over kærlighedssprog. Den går sådan her. Ord, berøring, tid, tjenester og gaver. Og der ved jeg ikke, om det kun er mig, der tænker, at gaver lige har snedet sig med på listen. På sådan lidt uheldig måde. Alt det andet er gratis. Det er dejligt. Det er normalt og naturligt i et parforhold. Og så er der lige grådige mennesker, der lige... den skal vi lige have med, den her. Jamen, det er jo berøringsskat. Du skal bare lige nusses i nakken en gang hver 14. dag. Jeg skal simpelthen have en Gucci-taske, ellers kan jeg ikke mærke dig. Jeg kan simpelthen ikke mærke dig ellers. Jeg tror også, jeg er sur på det der kærlighedssprog, fordi jeg gider ikke lære nogen nye sprog. Altså, det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg snakkede med en englænder den anden dag. Hun sagde sådan, is English your first language? Jeg var sådan, no, it's my last. Jeg gider ikke lære flere. Og det er jo fordi, det er ikke fordi, jeg ikke er nysgerrig. Det er bare fordi, vi kender alle sammen. Vi har alle sammen den der irriterende ven lige nu, der er sådan, jeg er ved at lære fransk med Duolingo-appen. Og man tænker, ja Lars, fordi ingen på dit rigtige sprog gider snakke med dig mere. Det er det. Du vil bare udbrede dine røvsyge anekdoter til flere nationer. Det skal stoppe. Og det virker jo ikke. Du bliver jo, den der fantasi om Duolingo, det virker jo ikke. Du bliver jo ikke en fransk levemand af det. Du bliver bare en fyr, der siger croissant på en rigtig træls måde. Undskyld, kan jeg få en croissant? Sådan, er du ved at kaste op? Nej, hvorfor? Det er jeg hørt det der. Fy for satan. Jeg synes, det er lidt suspekt altid, når voksne mennesker lærer et nyt sprog, sådan ud af det blå. Det er lidt mistænkeligt, sådan. Jeg mødte sådan en CBS Løvens Hule-agtig fyr, som sagde sådan, jeg vil ikke lære kinesisk. Hvor jeg tænkte, hvorfor det? Er det sådan, har du et eller andet forhold til Kina? Jeg sagde, nej, det er fordi, de kommer og overtager det hele lige om lidt. De kommer og overtager Danmark. Gør de det? Det ved jeg ikke, om de gør. Jo, det gør de. Det er derfor, de tager så mange billeder, når de er sådan, her skal jeg bo. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg har da sådan, lad os antage, at den småracistiske konspirationsteori er rigtig. Lad os sige, det var rigtigt. Hvorfor fanden vil han så indrømme, at han er ved at lære kinesisk? Han har bare tænkt sig at sælge os andre ud, så han er bare landsforræder, så. Han har bare tænkt sig at udnytte alle vi andre ikke kan. Så stå, når de kommer, så bare kunne sige, ham der har jo engang sparket en panda, ham der. Så bare, kunne jeg få hans hus eventuelt? Det svarer jo fuldstændig til at være i år 1939 og være sådan, jeg skal på tysk kursus. Det kan kun gå for langsomt. Jeg kan godt se, hvor det her bærer hen af da. Jeg skal bare stå klar som den første nede ved grænsen. Kom bare du. Guten Tag. Du ved, kommer hen til de tyske tropper med en lille parlør. Datidens Duolingo. Das die... Hvad fanden er det? Das die... Die Juden sind im Keller. Jeg er lidt et dårligt menneske. Det vil jeg gerne indrømme. Det er jeg sgu. Jeg er egoist, for eksempel. Jeg identificerer mig som egoist. Det gør jeg. Mine pronominer er mig. Det er... Sådan er det. Men jeg er jo ikke alene. Vi er jo mange egoister i Danmark. Man kan se det på, hvor mange der stadig hoster i hånden. Prøv at tænke, hvor vildt det er. Efter overvis med pandemi og sådan noget. Der er stadig bare nogen... der er for langt hen til albuen. Det er for lang en rejse, det her for hovedet. Altså. Og endnu fint nok dem, der hoster i hånden. Men dem, der gør sådan her, det er sindssygt. Bare hoster. Der er ikke noget lukket her. Der er ingenting lukket. Det er bare en tunnel nu. Det er bare, du har lavet et pusterør af kød nu, som bare sådan koncentrerer alt virus og bakterier til sådan et slimmissil, der bare kan ramme mig lige i lungerne. Men jeg tror faktisk, vi alle sammen kan være egoister i Danmark. Selv over for folk, vi elsker. Hvis I ikke tror på mig, så prøv at købe en sofa til jeres dejlige stue med jeres dejlige familie. Så køb en sofa med kun én chaiselongplads. I ved, den der lange, nærmest en seng, som er sådan i en ende af sofaen. Der er ingen kærlighed der mere. Det er bare ren rå, alle mod alle. For at få den gode plads der lige pludselig. Sådan, man kan bare se folk efter aftensmaden, begynder folk bare at cirkle omkring den som hyæner. Går ud og tisser af, jeg skal have den hele aften. Sådan. Og det ødelægger resten af sofaen. Fordi en normal sofa, den er sådan dejlig socialistisk, dansk, lige, fair. Alle sidder lige godt eller lige lort.
Men så snart der er den der plads, så sidder de andre sådan, man sidder godt nok meget ret op og ned her. Ja, mine knæ går også mod sofabordet. De her puder er også lidt dårlige. Og så ligger der bare en kejser bare, ja, bring mig flere vindruer, familie. Min kone og jeg, vi kan ikke engang dele en seng længere. Det kan vi ikke. Altså og det har været sådan lige siden starten af parforholdet. Vi slås om pladsen hele tiden. Du ligger helt over i mig. Sådan, vi prøver at få børn. Jeg er nødt til at ligge lidt over i dig. Altså, det er blevet så slemt, at det er blevet så slemt nu, vi har været ude og investere i sådan 2 enkeltmandssenge, skubbet sammen, sådan ligesom på et hotel. Fordi så er der en klar grænse, ligesom. Det har vi brug for. Altså, nogle par ligger i ske, vi ligger i spisepinde, bare lige ved siden af hinanden, sådan her. Altså, det er fandme en lortetur i Jysk, det kan jeg godt sige jer. Og skulle have de der, komme ud helt sådan, vi skal se på 2 enkeltmandssenge. Ja, de skal pakkes ind, det er til et andet par, vi kender, som har det rigtig dårligt med hinanden. For det er jo ikke rart, det der med at vide, at et lille ryg, så er parforholdet bare slut. Altså, det er ligesom, hvis ens partner havde en pakket kuffert stående klar ude i gangen altid. Man ved bare, okay, hvad er den til, skat? Det er til, hvis du siger noget, der er træls. Okay. Apropos egoisme, så kom jeg gående med min 7-årige søn. Og så, det var sådan en lidt vild oplevelse. Så kom vi gående, så havde han 2 kinderæg i hånden. Som han sådan, så kiggede han sådan op på mig pludselig, ud af det blå, og sagde, far, du må godt få det ene. Og det ramte mig fandme sådan, Gud, du er ikke min søn. Ingen i min slægt ville dele sin chokolade. Det ville vi ikke. Altså, jeg er jo ham, der ikke forstår, hvorfor der er felter i en riddersport og Marabu. Altså, hvorfor er de felter der? Det er så, den er nem at dele. Det er ikke nemt for mig, det kan jeg godt love jer, det ikke er. Jeg græder hver gang. Jeg er en egoist, det er jeg virkelig. Et andet tegn på det. Min kone stillede mig det der parforholdsspørgsmål, som alle får på et tidspunkt. I kommer alle sammen til at få det, hvis I ikke har fået det. Vil du stadig være sammen med mig, hvis jeg sidder i kørestol? Og jeg var ikke lige vågen. Jeg havde sådan ikke lige fået... Jeg havde ikke lige fået uploadet de sociale koder korrekt, sådan, så det flyver simpelthen bare ud af mig sådan... Ja, jeg vil faktisk foretrække det. Det skulle jeg simpelthen ikke have sagt, det der. Det skulle jeg ikke have sagt. Jeg skulle ikke have sagt det. Altså... Prøvede at forklare sådan, jamen vi bor i København, jeg har brug for den PS-licens der. Altså, det har jeg virkelig. Vi køber ikke bil nummer 2, mens du har fuld førlighed. Det er helt sikkert. Det gør vi ikke. Der er jeg klar til at ofre hendes rygsøjle, 100%. Og nu indrømmer jeg noget rigtig klamt over for jer, fordi vi føler, at vi kender hinanden nu. Jeg har seriøst fået tanken, det har jeg ikke sagt det her, men jeg har fået tanken, at nu hvor jeg er så dårligt et menneske, som I kan høre, og det ved hun også godt, det kunne bare se rigtig godt ud for mit image, hvis jeg havde en partner i kørestol. det har jeg oprigtigt tænkt. Jeg mener det ikke, men jeg har fået tanken, at det kunne bare se fedt ud, hvis jeg var ham, der sådan kørte rundt med hende i byen, sådan og sagde ting som, ja, det er jo hårdt, men vi klarer det jo sammen. Jeg vil sidde og made hende meget på caféer og sådan noget. Og hun er sådan, mine arme virker. Jeg er lige i gang i noget her. Et andet tegn på min egoisme, det er, at jeg gider ikke lære førstehjælp, har jeg besluttet. Det gider jeg simpelthen ikke. Og det er fordi... det er fordi, jeg har besluttet, at det er simpelthen det er for stor en risiko for mit ego. Fordi alle har jo den der fantasi om førstehjælp, den der, så prøv at tænke, så kan du redde et liv. Prøv at tænke, du kan redde et liv. Ja, men hvad hvis jeg ikke kan? Det er fandme et stort ansvar at være ham der, når nogen siger, er der nogen, der kan førstehjælp? Ja, det kan jeg. Træd til side alle sammen. Nå, det kunne jeg så ikke alligevel. Jeg ved bare, det bliver mig. Det bliver mig, der gør det. Det har jeg ikke lyst til at opleve. Så jeg synes bare, helt egoistisk tænker jeg bare sådan, objektivt set, så er det bare bedre for mig, at jeg ikke kan hjælpe. Det er det. Fordi så har jeg jo ikke skulle træffe et valg om liv og død. Så har jeg bare gået en tur og lige trådt over noget, jeg ikke engang kiggede på, hvad var. At det er en bedre dag for mig. Det må vi være enige om. Det er det. Det er det. Ja. Jeg synes også, det skal være obligatorisk. Det skal jo ikke være noget, jeg vælger fra eller til førstehjælp. Det skal være noget, vi har i skolen alle sammen. Jeg forstår ikke de fag, de prioriterede over det i skolen, da jeg gik i skole. Jeg havde sløjt i årevis. Et fag, der virkelig levede op til sit navn. Hold kæft, det var sløjt, det vi fik lavet. Sindssygt. Det er de skills, jeg har nu. Det er det, jeg har lært. Hvis det er en af jer falder om nu, det bedste, jeg kan gøre, det er, lige træde til side, op med hovedet, ind med en bordskåner. Sådan.
Jeg kender bare mig selv som egoist. Jeg kommer ikke til at give en hjertemassage. Det gør jeg ikke. Jeg gider knap nok give en skuldermassage. Der skal så meget overtagelse til. Og det skal I også vide, jer der ikke måske er i et parforhold. Man giver så mange massager i et parforhold. Det er helt vildt. Især i et ægteskab. De burde spørge om det i kirken. Så medgang, modgang, fint nok. Er du klar til alt det massage, du skal give? For det er virkelig meget. Og det værste er de der massager, hvor ens partner siger sådan, kan du ikke lige massere mig? Og ikke noget hanky-panky. Ikke noget. Den skal ikke føre til noget, den her massage. Det er en medicinsk massage. Jeg har virkelig ondt, faktisk. Okay. Efterfulgt af den mest ugidelige massage, man nogensinde har givet. Altså, jeg niver bare, sådan i håbet om, hun siger stop. Fordi, og det er ikke, fordi jeg ikke vil hjælpe hende, men det er bare sådan, det stopper aldrig jo. Der er ikke noget, man ser ikke frem til nogen belønning så. Altså, der er ikke noget, der er bare mere og mere massage i vente. Det er uanset hvornår man stopper, det kan være 2 timer, sådan, allerede! Jeg har slidgigt nu, for fanden. Og der er ikke, det er jo en amatørmassage. Hvis ikke den slutter i sex, så har den bare ikke nogen naturlig slutning. Det har den ikke. For jeg fik så ikke noget. Jeg har jo ikke nogen massage-skills, så jeg kan jeg fik så, det bedste, jeg kan gøre, er at flytte problemerne rundt. Sådan, ej, du har ondt i lænden, skat. Nu sidder det i nakken. Selv tak. Yep. Plus, vi har jo heller ikke udstyret til det derhjemme. Vi har jo ikke det der massage. Vi har jo ikke en massagebriks, som er sådan hård og nem at trykke på. Vi har en helt blød seng. Så det er jo ikke engang hende, jeg masserer. Det er jo fjederne i sengen, jeg masserer, mens hun bare følger med op og ned, altså. Og den har jo heller ikke det der hul til hovedet, så man kan trække vejret. Så hun kan enten sådan ligge med hovedet sådan brækket op, 180 grader op i loftet, så får vejret, men med mig siddende ovenpå, der bare skaber nye myoser lige så hurtigt, som jeg kan trykke dem ud. Eller også kan hun vælge at ligge med ansigtet begravet sådan 4 cm nede i madrassen, sådan i 20 sekunder ad gangen. Altså, er du i sende nu, skat? Er du i sende nu? Altså. Hun kan selvfølgelig ligge i midten af de 2 enkeltmandssenge. Lige i revnen bare få luft der, men så er jeg også bange for at trykke hende igennem. Bare, undskyld, skat. Nej, shit. Er du... Nej, du er ikke okay. Okay. Fuck, det er dumt, jeg ikke kan førstehjælp. Ej, nej. Alle hader jo at massere. Det gør de jo. Det gør de. Især fysioterapeuter. Hold kæft, de hader at massere. Det gider de bare ikke. De har sådan... alle tror, de masserer. Det hader de bare, vi tror. De bliver så meget... Nej, det er faktisk ikke det, vi laver. Det er ikke det, vi laver. Vi masserer ikke. Vi arbejder faktisk med genoptræning og egen bevægelse og nogle øvelser, du skal lave. Og alt vi hører bare la. Rør min fucking ryg. Okay? Vores uddannelse er faktisk 3,5 år. Pff. En fys, det er sgu bare en massør, der ikke har råd til duftlys. Det er sådan, vi har det. Vi gider ikke høre på det. Simpelthen. Jeg gider ikke masseres professionelt heller. Det gider jeg ikke. Jeg har engang fået gavekort af min kone til professionel massage. Det var sådan meget, nej, jeg gider det ikke. For det er jo bare hende, der på det gavekort har sat kroner og øre beløb på, hvor lidt hun selv gider røre ved mig. Det er det handler om. Det er bare, hold kæft, du er klar til at betale meget. Det er helt vildt. Også fordi, som mand, nu siger jeg noget lidt gammeldags måske, men som mand generelt, der er det stadig lidt et tabu, føler jeg, at gå til massør. Det er sådan en lille smule suspekt også. Det er sådan, altså, som kvinde, der er ingen problem. Det er wellness, det er hyggeligt. Du kan tage veninderne med. I kan sidde og spise jordbær og grine det der sådan reklamegrin. Og sådan udtale ordet Prosecco på rigtig mange spændende måder og sådan noget. Det er så hyggeligt. Det er det ikke for mænd. Der kommer ikke nogen venner med til massage. De kommer bagefter. Så kommer ens klammeste bekendte af mænd sådan listende ud af buske og sådan noget. Nå, har du fået massage? Nå. Fik du så sådan... Fik du den der happy ending der? Fik du happy ending, hva'? Fik du en happy ending? Nej, for helvede, Karsten. Jeg fik ikke en happy ending. Jeg tror ikke engang på, det findes. Det betyder lykkelig slutning. Det er ikke en lykkelig slutning på noget som helst, at du fik en håndjob i en kælder i Brønshøj. Det er det ikke. Det er jo ikke der, det hele piker i dit liv. Altså, det er ikke der, filmen om dit liv ville slutte. Billedet fryser, man sådan... man zoomer sådan ud af det klamme kælderlokale og sådan op i et helikopterskud, mens der spiller et godt Beatles-nummer. I get by with a little help from my friends. Man ligger der helt klam. I need somebody to love. Hun står ved siden af. Could it be anybody? Og for det andet, så tror jeg heller ikke på, at det er nødvendigt, det der happy ending.
Det er ikke nødvendigt. Hvis du lige har fået en massage, der var god, så er du helt afslappet. Krop og sind er forenet. Alle muskler er bløde. Så skal du ikke begynde det der. Altså, det, er sådan, det passer slet ikke ind i stemningen. Jeg har det sådan, tag det der happy ending, tag det ud af massageverdenen, fuldstændig ud. Og så sæt det ind nogle andre steder, hvor det giver mening. Bankmøder for eksempel, det kunne være rigtig lækkert. Jamen, det gad jeg virkelig godt. Det kunne være fedt. Hvis... Jamen, jeg er så anspændt der. Mine skuldre, de sidder heroppe til alle bankmøder. Jeg er så anspændt for min økonomi. Altså, der kunne det bare være virkelig fedt, hvis min bankrådgiver Kurt, han bare lige lukkede det der ringbind og sagde, okay, jeg ved godt, det har været noget af en omgang. Nu skal jeg nok få dig til at glemme den gebyrstigning. Det kan jeg godt love dig. Det kan jeg love dig. Og på penge, nu ved jeg, at vi har et tømmerfirma herinde i dag. Har I lyst til at høre et trick om, hvordan man kan betale meget lidt i skat? Ja, det jeg gør, det er nærmest ikke at tjene noget. Selv tak, den kan I bare bruge. Nej, jeg bruger faktisk bare for mange penge. Det der mit problem er. Jeg lever jo kun af sådan nogle måltidskasser. Eller som I kalder dem, Happy Meals. Det er dyrt, men det er godt. Og det er også bare... Det skyldes en artikel, jeg engang læste. Og med artikel mener jeg en overskrift. Jeg læser kun overskrifter. Det er ikke, fordi jeg ikke kan læse. Det er mere sådan... Jeg bliver bare ramt af betalingsmuren altid. Det er ikke det, man prøver at tænke, okay, nu skal jeg fandme være intellektuel. Nu skal jeg læse en hel artikel som en voksen person, og så betalingsmur. Nej, au. Det værste er, når de snyder med at give lidt af artiklen væk. Så man starter lige, okay, det er spændende, og så fader teksten sådan langsomt ud. Sådan, åh nej, man tænker, jeg er ved at få en hjerneblødning. Nej. Jeg er bare fattig, det er rigtigt. Det er så dumt, jeg prøver sådan at knibe øjnene sammen. Så kan jeg se lidt mere af, hvad der står. Jeg kan lige kigge over betalingsmuren en gang. Det værste er, det virker jo. Det piker min nysgerrighed helt vildt. Jeg bliver så nysgerrig på, hvad der står. Det kan være den mest ligegyldige overskrift. Sådan noget, katteejere danner ny forening. Jeg er sådan, hvorfor? Så snart jeg ikke må vide det, så vil jeg virkelig gerne vide det. Jeg begynder at bruge det i mit privatliv også. Bare i samtaler. Bare smide en sej overskrift lige pludselig. Sådan, hey, jeg kender jo en, der fik en abort nytårsaften. Hvem er det? Ja, det koster lige en 20 om måneden at få at vide. Så... Nå, men jeg læste den her overskrift. Det var sådan en fysisk magasin. Det var alt for damerne, som nogen havde liggende. Det var mig. Og det er 10 år siden, så læste jeg bare en overskrift, hvor der stod, det værste træk, en mand kan have, er nærighed. Og sådan, wow, det værste. Og det har jeg bare levet mit liv efter. Det skal kraftedeme ikke være mig. Sådan. Det er først nu, det går op for mig, det er jo komplet løgn. Det er jo ikke det værste træk, en mand kan. Der findes seriemordere, for helvede. Det er jo ikke... Jamen, så længe det er en dyr kniv, han bruger, så er det helt i orden. Så er en global kniv, det er i orden. Men jeg har bare levet efter det der. Og det er jo også blevet for nemt at bruge penge nu. Det er det. For eksempel, jeg forstår ikke, at banker er okay med, at vi laver overtræk. Hvorfor er det okay? Banker skulle være de ansvarlige voksne, der sådan, nu laver vi en plan for din økonomi, og nu skal vi holde os inden for budgettet og sådan noget. Men så snart du har brugt alle dine penge, så bliver de sådan helt casinoagtige. Prøv at bruge nogle flere. Det må du gerne. Prøv at bruge nogle flere. Det må du gerne. Bare brug. Så tæller de bare i minus. Det kan jeg da ikke styre. Nu ligner det bare, at jeg får flere og flere penge. Beløbet stiger igen. Altså, der kommer lige en lille streg foran. Den behøver jeg ikke kigge på. Altså, man kan bare... Og det er nemt, fordi alt er digitalt, så det er også bare nemt. Det føles ikke som at bruge penge. Sådan, man kan bare... Bare klikke og bestil. Bare sidde på Zalando og bare ruinere sin fremtid. Bare klik. Jamen, alt tøj, jeg køber, det er overtrækstøj. Det er bare klik. Det er jo blevet så nemt, også kontaktløst. Du skal ikke engang have dankort op længere, eller huske en kode. Det er bare telefonen, som jeg alligevel har i hånden 24/7. Bip, sådan. Så har jeg betalt. Og den udvikling fortsætter jo. Altså, fordi med kontanter, der kunne du ikke bare lige... jeg har brugt alle mine penge, så tegner jeg lige nogle nye. Sådan, altså... Det kunne du ikke. Du kan bare finde på fantasipenge. Bare bip. Den udvikling stopper jo ikke. Om 3 år, så er vi alle sammen indopereret en eller anden chip i hjernen, som Elon Musk har lavet, som, altså, hvor man bare skal gå forbi noget og tænke på det i 3 sekunder, og så har man købt det bare sådan... Bip! Ej, jeg har den airfryer i forvejen, for helvede! Det er den 5. i dag. For satan, altså. Sådan føles det for mig at have kontaktløst dankort, det kan jeg lige så godt sige. Jeg er også sådan en, jeg har ikke pensionsopsparing. Det har jeg simpelthen ikke. Og folk bliver sådan forfærdet, når de... Ikke på grund af mig, men på grund af dem selv. Har jeg nok? Hvornår kan jeg gå på pension? Jeg tror faktisk, jeg er ked af at smadre stemningen lige nu, men det giver bedre stemning i Danmark i et rum at komme ind og sige, jeg har en bombe! Så tænker folk sådan, så skal jeg ikke tænke på pension i det mindste. Det var dejligt. Jeg havde også pensionsreklamer, for de skal altid fuck med mig i biografen. Jeg har lige betalt masser af penge for at drømme mig væk til en anden verden eller et eller andet. Og så kommer en pensionsreklame. Og den starter altid med at snyde. Den starter altid med ikke at være pensionsagtig. Den starter altid med en bølgende kornmark. Nogle børn, der leger. Havet, der bruser. Man tænker,
der kommet en ny marmelade, eller et eller andet fra den gamle fabrik, eller har de lavet en havremælk, der smager godt endelig? Hvad er det, der sker? Og så kommer bare den her dybe mandestemme. Har du nok penge til fremtiden? Nej! Jeg har noget pant derhjemme, er det nok? Så nu har jeg en løsning. Jeg har fundet på en løsning. Jeg er begyndt kun at leve af de billigste frysepizzaer fra Lidl. Sådan. Ikke for at spare penge, bare for at dø, inden det er relevant. Simpelthen. Det er mit bedste bud på en løsning. Fordi vi har så mange penge i Vesten, så tror vi alle sammen er blevet egoister af det. Prøv at tænk, at vi i Vesten har fundet på konceptet solferier. Er det ikke sindssygt? Den idé, det der med at rejse væk. Det er, at der findes en masse fattige mennesker i fattige varme lande. De vil rigtig gerne væk fra de fattige varme lande. Det kan de ikke komme. Det siger vi, nej, det må I ikke. Men vi kunne da komme og besøge jer. Er det ikke sindssygt idé egentlig? Vi kunne da godt lige komme en uge. Bare lige se, hvordan det er at være jer. Bare lige lege det. En uge, sådan lege, at vi var sådan, ja, sådan lige døbt tåen i jeres livsstil, og tilbage igen i sikkerhed. Ej, hvor sjovt. Ej, noget mærkeligt mad, I spiser. Ej, det er godt, det ikke er mig. Ej, stor dum hat. Hold kæft, de ser dumme ud. Det er så nedladende. Og så det første, vi gør, når vi lander dernede, det er at sige, hold kæft, der er billigt hernede, Karsten. Er det ikke vildt, hvor billigt her er? Der er så billigt hernede. Hvordan kan det være så billigt? Fordi de sulter, Marianne. Det er derfor, der er billigt. Lad være med at spørge om det. Det er jo ikke engang okay, det, at vi flyver derned. Det, alle forskere råber jo af os og siger, I må ikke flyve, det er så dårligt for klimaet. Deres land bliver varmere og varmere. Altså, I må ikke flyve. Det er det værste. Kloden bliver alt for varm. Og vi står bare, jamen ikke helt her, hvor jeg er endnu. Der er den ikke lige varm nok lige nu. Det er stadig lidt nipsy om morgenen i marts. Altså, jeg kunne vente en uge eller tage en sweater på, men jeg tror, jeg skal til Thailand. Det er nemmere. Vi har fundet en undskyldning. Ej, jeg er kuldskær. Det er derfor. Jeg er simpelthen kuldskær. Jeg er kuldskær. Det er sådan en ting, kun danskere fejler. Og det, jamen, jeg er kuldskær. Det betyder, at jeg er ekstra sensitiv over for den danske kulde. Så min familie har boet her i tusindvis af år. Vi har simpelthen ikke vendt os til det endnu. Det har vi bare ikke. Jamen, se min krop. Jeg hører jo til i syden. Altså, og vi tager det mega alvorligt. Hvis nogen siger, de er kuldskær, så tager vi det så alvorligt. Sådan, det trækker lidt. Jeg er lidt kuldskær. Fuck, luk vinduerne. Sådan, op med varmen. Fuck elregning. Bare op med den. Sådan. Tænd op i pejsen. Vi har ikke en bål i stuen. Sådan, det skal ikke hedde sig. På med nogle tæpper og plæter. Jeg kan massere dig varm. Tag min kropsvarme. Der er ingen sympati for os, der ikke kan tåle varme. Det har ikke engang et navn. Det hedder ikke varmeskær. Vi har ikke et navn. Jo, svedende svin. Det er det, vi har fået. Tak skal I have. Tak for den. Så har vi fundet på også, at vi skal have ondt af folk, der flyver. For grund af jetlag. Det er en anden danskerlidelse, vi har fundet på. Jetlag. Det er noget, folk aldrig får, når de er på ferien. Det er altid, vi tager en drink, så er det overstået. Når de kommer hjem, det er sådan 14 dages sygdomsforløb, der går i gang. Ej, jeg er stadig helt rundt på gulvet. Af det. Og det er jo bare dig, der ikke kan tåle ikke at være på ferie. Det er det, det er. Det er det, det handler om. Ej, jeg får det simpelthen så dårligt. Af ikke at have fri poolbar. Ej, nej. Det der med at gå på arbejde og sådan noget, og øl ikke koster en 5'er, det kan jeg kan slet ikke tåle det. Det der, når man lige lander i Kastrup og ser, hvor grimt der er på Amager. Jeg skal sådan kaste op. Der jeg går i seng. Jeg går i seng. Det er så vildt. Det er nok aftens grin, det der. Det kunne jeg virkelig godt lide. Giv en hånd, ja. Det er hende. Det synes jeg fandme. Selv folk, der rejser af en god grund, det er også altid meget egoistisk. Sådan folk, der tager ned til Afrika for at hjælpe. Det er altid fyldt med ego alligevel. For de kommer altid hjem og skal vise billeder af det bagefter. Sådan, prøv at se de her forfærdelige leveforhold. Prøv om I kan få øje på de forfærdelige leveforhold bag ved mit store, fede, hvide ansigt, der bare står i midten af det hele og centrerer mig selv og mine oplevelser. Og de står altid med sådan en krans af børn omkring sig på alle de billeder der. Sådan tilfældige børn, de har mødt på gaden. Det er bare okay, fordi det er Afrika. Så må du godt bare tage billeder med tilfældige børn. Ofte halvnøgne børn, der bare står, og så står du bare i midten. Jeg siger bare, at hvis du kommer hjem fra Østrig med et tilsvarende billede, så er dit næste stop byretten. Det er det næste stop. Alle feriebilleder er jo super egoistiske. Det er folk, der tager selfies foran Mona Lisa. Og sådan, verdens største kunstværk. Og så en eller anden bitch fra 1500-tallet. Men det her, det er virkelig... Jeg har en løsning også på det. Vi gider jo ikke stoppe med at flyve. Vi kan jo ikke lade være. Så jeg har en løsning. Flyrejser skal stadig være tilladt, men kun envejs. Så må vi se, hvor meget du ved det. Altså,
Så må vi se, hvor ægte det er, det der eventyrlyst. Der, jeg vil bare ud og se verden, jeg vil opleve verden. Det får du mulighed for, når du skal gå hjem fra Phuket. Så får du sgu set den, altså. Her er en historie om, hvor egoistiske vi er på ferie. Jeg var på All Inclusive på et tidspunkt på Gran Canaria. Så er der i hotelpoolen, der er der en gammel mand, der dør. Simpelthen. Han får hjertestop, dør med det samme. Han bliver selvfølgelig forsøgt genoplevet og sådan noget, men der var ikke lige noget at gøre. Jeg kunne ikke først hjælpe. Men det, der var sindssygt ved det, var, hvor lang tid der gik, før vi opdagede det. Altså, der gik så lang tid, fordi alle bare helt fokuserede på, jeg skal have alt ud af min all inclusive. Altså bare drinks, is, drink. Der gik så lang tid, for det var sådan helt ignoreret, sådan, grimt badedyr, ja. Altså, jamen jeg tror også, det er, fordi alle på all inclusive ligner lidt af de døde i forvejen. Altså, folk ligger jo som om, de er blevet skudt på sådan en solseng der. Helt puls på 3, bare sådan helt lige blege, og bare sådan Jussi Adler-krimi over hovedet. Men han blev så selvfølgelig, alle skreg og røg op af poolen, og han blev hævet op, forsøgt genoplevet, der var ikke noget at gøre. Og så fordi der ikke var noget at gøre, så vidste alle ikke helt, hvad de skulle gøre. Så ringede man efter en ambulance, men fordi der ikke var noget at gøre, så var de sådan lidt, manana, og lagde på. Og der gik 2,5 timer, før ambulancen kom. Og i den tid, han blev bare ikke flyttet. Han lå bare der ved siden af poolen. Med sådan en hoteldue over sig, med sangria-platter på. Det var så upassende. Og her er det mest sindssyge. Jeg tog tid på det her. Det er rigtig sket. 12 minutter gik der, så var folk i vandet igen. Er det ikke sindssygt, der er en, der er død i det vand? Hvis et barn pisser i poolen, så er det lukket en halv dag. Kadaver i vandet. Bombe! Det var sindssygt. Jeg stod også og tænkte på det sådan helt forarvet. Sådan, det er kraftedme ikke i orden, at de ikke også lige genåbner poolbaren. Det kan ikke passe. Han skal ikke være den eneste, der er stiv her. Det kan ikke passe. Jeg er ikke så bange for at dø. Jeg er 37. Det tør jeg godt sige. Der er mange, der ikke vil sige deres alder, når de kommer over 30. Så bliver de sådan nogle kujoner, der siger sådan, jeg er 30 plus. Hvor man ser deres ansigt og tænker, ej, du er i minus. Der er ikke noget plus der at spore. Men det er da hårdt, kan man sige, for en egoist at blive ældre. Det er det. Fordi inde i mit hoved er jeg jo rigtig flot. Det er uden på mit hoved, den er gal. Det er der problemet ligesom ligger. Og jeg kan også godt mærke, at nogle forandringer begynder at komme. For eksempel så er jeg begyndt at blive sur på folk, der er yngre end mig, som siger, de er gamle. Det kan jeg slet ikke have. Jeg havde en kollega, en komiker, der sagde sådan, nej, jeg er blevet 27, jeg er ved at være rimelig gammel. Ja! Du er tæt på slutningen af dit liv, men det er fordi, jeg slår dig ihjel lige om lidt. Det gider jeg simpelthen ikke høre på. Og så synes jeg også, og den er jeg begyndt at få nogle gange, det gider jeg ikke høre på der. Vi skal stoppe med at sige til folk, der er ældre end os selv, at de holder sig godt. Det er simpelthen ikke en kompliment, når det også kan sige som dåsemad. Det er simpelthen ikke. Du må lige prøve lidt hårdere. Om du har meget sådan en makrel i tomat ansigt, lige klamt hele tiden. Altså, du er sådan en, man finder i et skab på en regnværsdag, og tænker, nå ja, du kan da stadig bruges, nu må man ikke have andet i huset. Altså. Jeg tror faktisk, jeg har fundet ud af, hvornår man går fra ung til gammel. Det er ikke en aldersting, det er en mentalitet. Det er, når sætningen, alt kan ske, går fra at være noget rigtig godt til noget rigtig skidt. Fordi som ung, håbefuld, der kan du godt åbne din hoveddør og være sådan helt, nærmest se regnbuer i horisonten og være sådan, jeg tager ud og backpacker, alt kan ske! Hvor allerede i min alder åbner jeg døren sådan, nej, alt kan jo ske herude, ind igen, der er frost på fortrappen, man kunne jo glide. Lige en kop te, sådan. Jeg tror også, når man får børn, bliver man mere bange, altså. Det er jeg også blevet. Og det er ikke fordi, jeg skal snakke meget om børn. Jeg ved, folk, der ikke har børn, de gider ikke høre om det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg pegede på dig. Folk, der er yngre end mig, de gider typisk ikke høre om børn. Og jeg havde bare et publikum, der sagde til mig, Mikkel, dine børn er kun spændende for dig. Altså, det er jeg faktisk uenig i. De er heller ikke spændende for mig. Det skal vi være helt enige om. Men jeg er blevet bange af at få børn, og det er min mor, der har givet frygt videre til mig. Hun ringede til mig lige da jeg skulle blive far for første gang. Så ringede hun og sagde, det mest sindssyge jeg har hørt. Så sagde hun, lige et sidste råd. Hvis du giver ham vindruer, så dør han. Hej. Hvad sagde du lige der? Hun sagde, du må aldrig give børn under 3 år en hel vindrue. De dør med det samme. De bliver kvalt og dør. Det har jeg aldrig hørt om før. Jeg har aldrig hørt om i mit liv, at de er så farlige. Der er ikke advarsel på eller noget. Altså, jeg havde 100% tænkt mig at give dem vindruer. Det havde jeg det. Det er sådan lille. Jeg ved godt, man ikke skal give dem en hel ananas. Altså, men
En vindrue, den er lige god til en barnehal. Så sådan der, så kan den lige... Nej, den kan mærke det. En vindrue, den kan mærke, hvis den får kontakt med indersiden af en barnehals. Så udvider den sig. Så gør den sådan... Sidder i spænd, som Tom Cruise i en elevatorskagt i Mission Impossible. Dong, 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 dræb, baby, dong, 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 dræb. Hvorfor er der ikke advarsel på vindruer så? Det på en limstift står der, den må du ikke give til dit barn at spise. Det ved jeg godt. På vindruer er det bare, de er fra Spanien, held og lykke med det. Altså der er ingen, der siger noget. Jeg har købt vindruer med min baby på armen i supermarkedet. Der blev ikke sagt noget. Jeg sidder bare, jeg håber nogen siger det. Ja, vi kommer ikke til det. Altså. Jeg sagde til mor, så fuck vindruer, dem får vi aldrig at spise så. Så bliver hun også sådan helt boomeragtig. Min mor sådan, læg kæft. Altså, du skal ikke blive hys. De må stadig gerne få vindruer. Du skal bare lige skære dem over en gang. Okay, så den der ting, der 100% sikkert kan slå mit barn ihjel, den må jeg godt lige give dem halvdelen af. Okay. Jeps. Jamen, det er fordi, så mister den motivationen, vindruen. Så hvis den lige bliver skåret i en gang, det er lige meget, hvor stor eller lille den er. Det er bare sådan, så gider jeg ikke alligevel. Altså. Jeg tror faktisk, jeg har fundet ud af, hvorfor at det ikke er almen viden, det her. Det er fordi, at vi vil ikke have, os forældre, at børnehadere, altså folk uden børn, der hader børn, vi vil ikke have, at de får den viden, at det er så nemt at slå børn ihjel. Det gider vi ikke have. Men fordi det kan de jo ikke styre. I ved dem der bliver sure i toget, hvis der er børn, der larmer sådan, det kommer simpelthen ikke passe, jeg arbejder lige. Prøv at tænke, hvis de vidste, at de bare med en klæs vindruer kan bare få ro. Jeg skal bare lige vente til forældrene kigger ned i deres telefon. Det er hele tiden. Og så bare gå rundt og bare få ro. Fra familiekupé til stillekupé. Sådan. Jeg er faktisk jeg gider ikke vaccinere mine børn. Folk siger, hvorfor ikke? Fordi jeg synes, det er lægens job. Jeg synes ikke, det er noget, jeg skal... Det er ikke noget, jeg skal gøre selv med en hjemmelavet sprøjte. Men så var jeg hos lægen, og så sidder vi i lægens venteværelse, og så er der en gammel dame, der siger sådan, han er sød, ham der lille der, hvad skal han? Så siger man, nej, han skal vel ikke vaccineres. Nej, jeg tror jo ikke på vacciner. Det sagde hun kraftedeme. Jeg tror ikke på vacciner. Hvad fanden laver du så hos lægen? Du vil ikke tro på lægen nogen gange. Jo, jeg kan jo ikke stoppe med at æde roulade. Jeg skal have min week-off. Men børns sygdomme, de skal bare trylles væk. Bibbidi-bobbidi bullshit. Lige en tryllestav, så er det ordnet. Jeg synes jo, det skal koste mere at gå til lægen, hvis du er vaccineskeptiker. Det skal det jo. Så skal det jo koste mere, sådan, hvis du er sådan en healing-type. Sådan noget. Er det en krystal om halsen på dig, så er det jo 10.000 for penicillin. Det ved du godt. Hvis I ikke tror på os hele tiden. Jamen, jeg var så irriteret over det der. Hun forklarede selvfølgelig, hvorfor. Hun sagde, det er fordi, jeg er homøopat. Det var en sjov måde at udtale psykopat på, synes jeg. Jamen, det er jo sådan noget med, at kroppen kan helbrede sig selv. Ja, det ved vi jo alle sammen, den kan. Hvis du hugger et ben af, det går lige ud igen. Jamen, jeg er så sur over det der alternative pis, bare er kommet tilbage. Jeg troede, det var på vej væk. Jeg troede, vi alle sammen blev klogere og klogere. Nej, overhovedet ikke. Prøv at tænke, der stadig er horoskoper i aviser nogle steder. Det er sindssygt. Lige ved siden af rigtige nyheder, står bare komplet løgn. Der er noget, nogen har hævet ud af røven. Det er derfor, det hedder stjernetegn, jo. Det er derfor, det er fordi, det kommer fra røven. Det er det. Det er simpelthen... Altså, så står lige ved siden af rigtige nyheder, og på den anden side kan man læse noget. Alt vandet i København er forurenet, du må ikke drikke det. Shit. Nå, det er en heldig dag. Skål! Gluk, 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 gluk. Folk, der tror på én ting, de tror på alt lige pludselig. Sådan alt sådan, må jeg læse i din hånd? Ja, prøv at tjekke den her. Se, om du kan få noget ud af det. Folk skriver deres stjernetegn på deres Tinder-profil. Er det ikke sindssygt? Jeg søger en vædder. Det er sgu da ulovligt. Det ved jeg da. Så meget ved jeg. Det er altid med den samme undskyldning. Den der, du skal jo bevare et åbent sind. Det er jo godt at have et åbent sind. Lige have et åbent sind. Ja, det er det nogle gange. Det skal jo ikke stå åbent altid. Det er ligesom et køleskab. Det er godt, når du får nogle gode ting ind, så lige åbne det. Men hvis du altid har det åbent, så rådner alt derinde jo. Det er det, der er sket med de her mennesker. Det er det jo. Så tror du pludselig på alt. Så det er jo bare, altså alt virker magisk, hvis du er en idiot, der ikke forstår, hvordan ting fungerer jo. Det er jo det samme, der tror på tryllekunstnere. Ej, det er ægte magi, det der. Nej, det er ikke. Det hader jeg jo, når tryllekunstnerne også selv gør sådan. Det er jo faktisk ægte magi. Nej, så er det ikke. Så er det lort jo. Hvis du ægte kan trylle, og du bruger din tid på det der. Tørklæder. Røv en bank, sgu da. Altså, det er det, jeg vil gøre. Det er ikke de fag, de havde i Harry Potter. Altså,
på Hogwarts. Fuck forvandling. Nu er der mønttricks. Sådan. Altså. Jo, der kommer en ny Harry Potter-serie nu. Jeg bliver genoplevet. Og jeg håber, de retter den her fejl i Harry Potter i den nye serie. Jeg ved ikke, om I også har lagt mærke til den. Til dem, der ikke kender Harry Potter, så forhistorien er, den onde troldmand Voldemort, han kommer til Harry Potters familie helt i starten af historien, og så sapper han Harry Potters mor, og sapper hans far med en besværgelse med sin tryllestav, og så sapper han Harry Potter, som kun er en baby, for at dræbe dem, men så ryger forbandelsen tilbage på ham selv, og Voldemort dør næsten selv, og Harry Potter, han får bare sådan en lille ar i panden, og overlever. Er det kun mig, der kan se fejlen i det setup? Du har allerede slået moren og faren ihjel. Hvorfor har du brug for magi til at myrde en baby? Bare gå! Han kan ikke klare sig selv, jo. Bare gå! Put en pude over for at være helt sikker, så er du også helt sikker. Giv ham en vindrue. Altså, det er så nemt. Jamen altså... Jeg har 3 børn, jeg har haft 3 babyer. De har sådan et blødt punkt lige i hovedet. Stik tryllestaven ind. Du behøver ikke engang. Du behøver ikke sige nogen trylleformular. Dårlig menneske. Yes. Jeg hader bare alt overtro. Og det værste, jeg ved, det er spøgelser. Jeg har sådan en veninde, der tror på spøgelser. Hun siger, der er liv efter døden. Nej, der er ikke. Jeg var på borgerservice i går, der var knap nok et før. Altså, det er jo... Så irriterende. Og hun er sådan helt glad omkring sådan, jeg tror på spil. Fordi, prøv at tænke, hvor dejligt, så kan jeg møde min afdøde familie. Så kan jeg se min afdøde familie. Jeg gider knap nok se min levende familie. Altså, det er da mit værste mareridt, at døden, det er bare sådan en lang fætter kusinefest, der aldrig stopper og bare rundt og giver hånd i al evighed. Mogens. Og spøgelser er ikke underholdende, synes jeg ikke. Det er ikke underholdende, når de har sådan, til Halloween, når de har sådan spøgelseshuse i Tivoli. Det er ikke sjovt. Så har vi hyret voksne mennesker til at gå rundt sådan... Det har de også i Coop 365. Det er helt gratis. Du kan bare gå ind og kigge. De ser også døde ud i hovedet. Det gør de. Jeg kan faktisk godt lide Halloween, faktisk. Det er faktisk min yndlingshøjtid. Det er ikke, fordi jeg synes, det er uhyggeligt. Jeg synes bare, det er dejligt. Jo mindre man støvsuger, jo mere pynt er der. Det er rigtig dejligt. Den eneste, hvor man kan lade være med at støve af, så er det faktisk oppyntning. Det er en del af det. Så folk kommer ind sådan, kæft, du har gjort noget ud af det der. Det er helt vildt. Det der spindelvæv, er det fra Netto? Nej, det er fra de sidste 7 måneder. Og der er et lig i bryggersædet. Ja, det er også dekoration. Skal vi lige have noget kaffe, eller... Jeg synes, noget af det sjoveste ved at have børn, det er at man kan konkurrere med andre forældre. Få dem til at have det dårligt. Det er det sjoveste. Og det gør alle forældre, det skal I vide. Vi konkurrerer især om, hvem der har sovet mindst. Det er sådan noget, vi står foran børnehaven og praler med hinanden om, som om vi er jægersoldater. Så står folk sådan, jeg har kun sovet 5 timer. Jeg har kun sovet 4. Altid en, der lige topper. Søvn, hvad er det? Jeg har aldrig sovet. Jeg ved ikke, hvad det er længere. Jeg kan ikke huske, hvordan det er at sove. Jeg blinker bare lidt længe. Så har jeg hvilet mig nok. Så skal jeg lave havregrød igen. Okay, Pernille, slap af. Men det gør vi jo alle sammen. Også folk uden børn i Danmark. Vi elsker at prale med, hvor dårligt vi har sovet. Så skal folk have ondt deres. Sådan, jeg mødte sådan en, der sagde sådan, jeg har ikke lukket et øje i nat. Så sådan, nu er jeg ikke søvnekspert. Måske er det derfor, du ikke kan sove. Prøv at lukke et øje. Bare én gang i løbet af natten. Det virker uambitiøst ellers. Bare ligge sådan med hæfteklammer på øjnene. Sådan, hvorfor sker der ikke noget? Hvorfor er jeg så vågen? Eller samme type. Jeg har ligget og vendt og drejet mig hele natten. Igen, lad være med det. Du er ikke en kebab. Altså. Hvorfor fanden kan jeg ikke falde til ro? Og så, vi er så dårlige til at falde i søvn, så gør vi alt muligt lort for at komme til at sove. Jeg har sådan en ven, der har købt sådan en tyngdedyne. For han siger, så sover man mere trygt med sådan en rigtig tung dyne. Ja, for der er jo ikke noget mere trygt end følelsen, jeg bliver holdt nede i sin seng. Bare føle, der er en stor mand, der ligger oven på en. Så bare luk øjnene. Han er selvfølgelig også typen, der måler sin søvn. Jeg måler min søvn med mit smartwatch. Så kan det måle, hvor træt jeg er. Okay, kan det måle, hvor træt jeg er at høre om det? Det er rigtig meget. Så kan det tage min puls. Min er på 0 lige nu. Det er meget sjovt. Faktisk grunden til, at jeg ikke kan sove, den er meget simpel. Det er, at min kone, hun holder mig vågen. Det er ikke, hun sover helt trygt. Hun snorker ikke. Men det er det, hun gør, når hun sover. Det er, fordi hun sover med dynebetrækkets åbning oppe ved sit hoved. Er det ikke mærkeligt? Og det er med vilje. Jeg har prøvet at vende det rigtigt, også i løbet af natten. Hun vender det om igen. Hun foretrækker det. Det er sygt. Ja, folk, der bliver helt dårlig stemning herinde nu. Det er så... Ja, jeg er glad for, at I er enige.
Det er sindssygt at gøre. Det er sådan hyggeligt, så kan jeg lige kigge ind i dynen om natten. Nej, lad være! Det er perverst! Du 69'er dit sengetøj. Det er den forkerte vej. Jeg siger ikke, det er strafbart. Jeg siger, det skal det være. 100%. Det vil jeg gerne snakke om lige sådan lidt... Nu har jeg ikke været særlig politisk eller noget, men jeg vil gerne snakke om straf, faktisk. Vi har et meget splittet forhold til straf i Danmark. Vi er sådan enten alt for bløde eller alt for hårde. Sådan, vores system er meget blødt. Det er meget sådan, du ved, han er vaneforbryder, han er forbryder, kriminel, dømt igen og igen. Hvad med en psykologsamtale om betinget dom? Kunne det være noget? Og han har skudt 12 mennesker. Okay. 2 psykologsamtaler. Så tror jeg også, det fikser det. Men så går man på Facebook og sådan hører, hvad danskere sådan rigtig mener. Så er det lidt en anden tone, der er derinde. Så er det meget sådan, de skulle kraftedeme bare hænges! Og en anden under, der er enig. Ja, hvem fanden løber tør for tænkerhuer i december? Okay. Altså, der er meget kort proces der. Mellem de to er der ikke så meget at komme efter. Nu er der jo snak igen om at sænke aldersgrænsen for fængsel. Lige nu hedder den jo 15 år og op. Samme aldersgrænse som Mike Fonsecas Tinder-profil. Bortset fra og op, den har han ikke lige med. Men det er bare... Det er jo skørt det der med, at 15-årige... Altså, der har vi lagt grænsen. Det virker sådan helt tilfældigt, at det er der. Det er en vild fødselsdag som 15-årig. Lige at sidde der. For det er også den seksuelle lavalder. Det er mange ting, der pludselig kan ske, ikke? Der står bare voksne bag dig, mens du sidder foran din lavkage der. Sådan, nu må vi jo bolle dig. Hvad? Plus du kan komme i fængsel. Tillykke. Hvor vi helt sikkert også vil bolle dig inden. Altså, det er så sindssygt. Og forresten, der er 3 år, til du kan stemme på at lave den lov om. Altså, er det ikke sindssygt? Det er lidt vildt. Men jeg forstår godt tanken, fordi det er også skørt lige nu, det der med, at vi kan ikke gøre noget, hvis nogen er under 15 og kriminelle. Der er ikke noget, vi kan gøre. Der er de bare børn i lovens øjne. Det er sådan, du kan klippe næsen af 14 politimænd og bare springe en bygning i luften. Bare, jeg er et barn, jeg legede bare. Det vildeste, vi kan gøre ved en mindreårig kriminel, det er, at vi kan fjerne dem hjemmefra. Det er vores store straf. Vi fjerner dig hjemmefra. Det er jo sgu da en belønning. Til sådan en rebelsk teenager. Det er det, de allerhelst vil. Sådan en vild 14-årig. Jeg har en anden løsning. Fodlænk ham til hans mor. Sådan. Så kan vi se, hvor sjovt det er at være med i en scooterbande, hvis hun skal med hver gang. Op og sidde bag på scooteren. Sådan, har I husket jakker alle sammen? Mor! Jeg har strikket halsedisser til holdet. Nej, mor! Også fordi det er jo sjovt, når vi så kommer over 15, så bliver vi ekstra sure på unge kriminelle. Så er det som om, de skal ekstra straffe. Sådan, der kraftedeme, så står deres alder i avisen med store fede typer. 17-årig sigtet for drab. Og så skal vi blive ekstra farvet og skamle sådan, ja, det er jo sikkert, han gjorde det sikkert på sådan en rigtig ung måde. Det var sikkert til sociale medier. Altså, som om vi skulle blive gladere, hvis der stod 67-årig sigtet for drab. Ej, det er godt at se sådan en aktiv pensionist. Det er kraftedeme i orden. Sådan. Kommer ud af huset, alt det der. Vi er meget splittet. Nogle er meget hårde i retorikken. Sådan, kriminelle, de skal kraftedeme bare ud på en øde ø. De skal ud på en øde ø. Der er jeg ikke helt. En beboet ø, det kan vi snakke om. Det tror jeg faktisk er en god idé. Bornholm. Lad os da tage Bornholm. Hvor tit kommer man på Bornholm? Det er da fint, så kan de have det dejligt, få en stor is og sådan noget, men så ved vi, hvor de er. Det vil også gøre, altså jeg var på cykeltur på Bornholm i 7. klasse. Det ville have gjort det lidt mere spændende. Det var så kedeligt. Det ville simpelthen gøre det mere spændende, hvis man skulle over og være sådan lidt, ja, så er det med at træde til, unger. Der er rovmorder lige i hælene på os. Så er det med, er det Krøllebølle? Nej, det er Amagermanden. Shit. Det tror jeg kan noget. Altså, der er mange argumenter sådan for, om vi kan ikke putte folk i fængsler og sådan noget. Jeg synes, danske fængsler er alt for bløde. Det er de virkelig. Folk flygter nemt fra danske fængsler. Du kan booke escape rooms i København, der er sværere at komme ud af end danske fængsler. Og folk kan få udgang i et dansk fængsel. Ved du, hvad det er? Det er, hvis du har god opførsel og sådan noget, så får du lov til at komme ud. Hvis du lige skal noget vigtigt. Det står der på hjemmesiden. Så hvis du skal noget vigtigt. Hvordan er fængsel så forskelligt fra mit hus? Det er det samme. Hvis jeg skal ud med drengene, det er også en lang ansøgning, der skal i gang, og god opførsel og alt muligt. Jamen, altså, og livstid i Danmark, hvad fanden er det? De sidder i snit 16 år. Det er livstid. Ja, for en pudel. Skulle det ikke for os? Og argumentet er altid, at det er alt for dyrt at holde folk i fængsel i lang tid. Det er så dyrt. Det er sgu også kun, fordi vi ikke gider at tjene penge på det. Det skal vi da gøre. Selv de fængsler til zoologisk have, de kan godt tjene penge på ting i bur. Jamen helt ærligt, så må vi lave guidede ture for familier.
Hvor man kunne komme ind og sådan prikke dem med pinden og sådan noget. Smid spaghetti ind på dem og sådan noget. Det kunne jeg godt. Der står sådan en zoologtype, sådan, vi har jo prøvet at genskabe forbryderens naturlige habitat. Det kan I se på det lille skilt, hvor der står Albertslund derinde. På den måde der, det er meget godt. Det er bare sjovt, at vi er så splittet, fordi vi gider ikke have folk så længe i fængslet. Men når der så er en klam forbryder, der får tæsk ind i fængslet af de andre fanger, så er vi sådan, det er kraftedeme i orden. Det er fandme, sådan skal han have det. Det er fandme godt, så kan han lære det. Så skal det jo være hans officielle straf jo. Det skal jo ikke være dem, der laver retspleje, rockerne og sådan noget. Det skal være officielt af det offentlige, han får tæsk så. Det kan vi snakke om. Det vil også gøre mere ondt, hvis det var det offentlige. Så har man selv betalt skat til det. Det er kraftedeme træls. Det får sådan en sur borgerservice-dame til at gøre det. Det er ikke sjovt. Det er det altså ikke. Hvor man skal op og stå i kø til det selv, og rundt i den der dumme kø der, og trække nummer og vise MitID og sådan noget. For hun sidder der bag i skranken. Ja, du skal så have et kosteskaft i røven. Nej, det fik jeg også i går. Det kan jeg ikke se i min computer. Jeg har fundet ud af, hvem jeg er. Det har jeg sgu. Ja, det er lidt filosofisk. Jeg har fundet ud af, hvem jeg er, og jeg har et råd til jer. Lad være med at finde ud af, hvem I er. Rigtigt. Man har ikke lyst til at se det rigtigt. Det finder jeg ud af. Det er ligesom at have spejle i sit soveværelsesloft. Det virker som en fræk idé, indtil man ser det. Huha. Ved I jo, hvad der er rigtig grimt på en kvinde? Mig. Det er simpelthen ikke rart. Altså. Og hele den der jagt på at finde sig selv og sådan noget, jeg forstår det ikke. Altså, det er altid, jeg lærte, hvem jeg var under coronakrisen. Og det er ikke, fordi vi skal snakke om det heller. Men det var dengang, jeg lærte det. Og det er altid under en krise, man finder ud af det. Der er nogen, der elsker kriser af den grund. Så siger de, kæft, det er fedt, du er i krise lige nu. Dit liv er lort. Det er fedt. Det er fedt. Så kan du finde ud af, hvilket stof du er gjort af. Det har jeg ikke lyst til at finde ud af. For jeg ved, det er ikke stål. Eller noget andet sejt. Det er det, de putter i midten af mælkesnitter. Det er det, jeg lavede af. Det er helt sikkert. Jeg ved det bare. Jeg ved det. Og det var det også. Altså, jeg lærte, hvem jeg var, dengang folk begyndte at hamstre. Og med folk mener jeg mig. Det var mig. Jeg var en af dem. Ja, jeg var en af dem, der hamstrede. Og jeg ved godt, det er ikke så tabu nu. Nu hedder det jo prepping. Nu er det faktisk statsautoriseret at gøre. Jamen, det er rigtigt. Ja, det er ikke rigtigt. Det viser bare, hvis du bare er skør længe nok, så bliver du en god socialdemokrat til sidst. Det er rigtig godt. Jamen altså, sådan er det. Det er jo dejligt. Men dengang var det altså sindssyg opførsel. Jeg hamstrede som en gal. Altså købte 20-25 hamstre, bare lige for at være sikker på ikke at løbe tør. Og men jeg gik ud der før første nedlukning. Altså, og bare, det var fordi, jeg troede seriøst, at verden var ved at gå under. Jeg troede, samfundet ville bryde sammen der ved første nedlukning. Det var en uge væk, så er samfundet bare kørt i smadre. Det troede jeg. Og jeg ved godt, I kan sidde nu med 5 års perspektiv og sige, det vidste vi da godt, det ikke gjorde. Det troede jeg oprigtigt. Der var fællessang i fjernsynet for helvede. Som folk så. Det er da tegn på, at vi er ved at ryge ud over kanten. Philip Faber, han var vores Titanic-orkester, der bare spillede, mens det hele gik af helvede til. Og jeg fandt ud af, at jeg er en overlever. Jeg havde overlevet Titanic. Det havde jeg. 100%. Det sekund, de kom ud og sagde, only women and children in the lifeboats, please. Jeg havde albuet en baby lige i hovedet. Puff, sådan. Knæsparket Kate Winslet. Bare boom! Hoppede ned i en redningsbåd. Bare firede mig ned, før de kunne kønsbestemme mig. Bare, For jeg er en overlever. Og derfor gik jeg også ud, lige før første nedlukning, og købte 20 pakker pastasløjfer. Sådan. Survival. Det er de der butterfly pasta. Bare til dem, der ikke... Den lille sommerfugl. Og jeg kan ikke lide dem. Det er det bedste. Jeg kan ikke lide de pastaer. De bliver aldrig kogt rigtigt. De er altid for kogte i vingerne, og så er det helt hårdere i kernen. Det er så træls. Og det er derfor, jeg købte dem. Fordi jeg ved, så bliver de nemmere for mig at rationere. Det var så sindssygt, jeg tænkte. Når jeg sidder sådan, jeg kan ikke lide dem. Lidt. Jeg kom så dagen efter, lige før første nedlukning, der var jeg så også i Silvan, og købe nogle brædder til at barrikadere døren. Og jeg skulle bare have nogle små ting. Men så fordi det var lige før mundbindene kom det her, så jeg havde sådan pakket mit hoved ind i halstørklæder. Sådan hele vejen rundt, så jeg havde sådan kun en lille rille til øjnene. Så jeg stod bare ved at dø af luftmangel, men ikke på grund af corona. Og muligvis fordi min hjerne ikke har fået nok ilt, så køber jeg pludselig på impuls. Jeg impulskøber pludselig lige en økse. Det er 100% sandt, det er resten af det, jeg fortæller. Jeg impulskøber pludselig en økse. Jeg har aldrig ejet en økse før. Og det går ikke op for mig, hvad jeg skal bruge den til. Den tanke ligger lige nede under overfladen.
Indtil jeg kommer ud på parkeringspladsen, og sådan, så bobler den lige op. Sådan, det er til at slå naboen ihjel, hvis han kommer efter pastasløjferne. Lige der lærte jeg, hvem jeg er. Jeg er åbenbart morder. Det var fandme ikke rart at vide. Jeg er klar til at myrde min egen nabo med et øksehug i hovedet. For at forsvare en slags pasta, jeg ikke engang kan lide. Jeg tør slet ikke tænke på, hvis han vil have min riddersport, hvad jeg så gør. Altså, det er helt uhyggeligt. Men så jeg tænkte, fuck du psykopat, Mikkel. Du, hjem og gem den økse væk. Så læg den, jeg lagde den ud i skuret, og så snakker vi ikke mere om det. Men jeg returnerede den ikke. Det var lidt interessant, at jeg ikke gjorde det. Det gør jeg sgu ikke. Der begyndte min hjerne bare at retfærdiggøre. Det kan være, du skal fælde noget træer til brænde og sådan noget. Vi har ikke pejs. Vi har simpelthen ikke pejs. Men det kan være, du skal ordne noget ude i haven. Hvad for eksempel? Slå naboen ihjel? Hvad? Nej! Shh! Hold op. Så gik der jo nogle år, og så pludselig en dag finder min kone 15 pakker pastasløjfer nede i kælderen. Og så kommer jeg ud med historien sådan, jamen jeg har gjort det her. Og så siger hun, du sagde, du købte 20 pakker? Ja. Hvor er resten så? Dem finder du aldrig. For jeg er en overlever. Og du er med lige så længe det er praktisk. Ja, den faldt ikke i super god jord, det gjorde den ikke. Det var, hun blev så sur, altså. Hun blev sådan, giv mig de pastasløjfer. Du kan jo heller ikke lide dem. Giv mig så de pastasløjfer, vi er i det her sammen. Hendes kærlighedsbror råb. Giv mig så de pastasløjfer, sagde hun. Altså, du kan ikke engang lide, giv mig de pastasløjfer, vi er i det her sammen. Kom så med de pastasløjfer. Okay, fint. Jeg henter de pastasløjfer. Jeg skal bare lige hente noget i skuret først. Og hun råbte sådan efter mig. Hvad med børnene? Jamen, jeg har også købt vindruer. Tusind tak skal I have. I har været fantastiske at optræde for. Mange tak skal I have. Vi ses en anden gang.